Han er jo her pølsemix. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. Mit navn er faktisk sindssygt Saxo-Satte. Ikke pølsemix, eller hvad du tror, jeg hedder, din bum. Det skal du ikke bestemme. Du skal slås, eller hvad? Kom an! Hvad vil du? Hey, min gode ven, jeg har nogle gode deals til dig. Der er ikke nogen coiner på hvor McDonald's, ikke? Er det bare det? Det er svin! Jeg har faktisk også en bibel til dig, min ven. Fra 1899. Jeg er ellers Altså, original kopi. Jeg er ellers jøde, men altså. Wow, chill out. Hvor meget koster Ringer den? ikke, den Hvor ringer. meget koster den? Det bliver en giraf. Jeg har ikke nogen fucking giraf! Din mor er giraf! Fucking pølsemix! Wow, er det med vanilje eller limited edition? Det må vi stage. Her får du en med fucking chili nuts. Lækkert. Nå, jeg gider ikke længere det her klikmix. I'm in love with the coco. Jeg har opbestemt mig. Jeg har faktisk en graf. Hvad er du? In love with the coco. Nej. Men, time out, men vi skal lige... Jeg er klar. Den her købte jeg. Kom ind, jeg mener. Den her købte jeg i Netto. Vil du ikke gerne købe nogle af mine varer, bare? Har du en basketball? Med pistachesmag. Jeg har en basketball her, min mand. Ja. Hvad er det ham, jeg hedder? Det er min slimede ven. God frisyr. You can play a game, motherfucker. Jeg glemte guitar.